Vi bliver bedt om at bruge drop-down-menuerne til at lave en lineær ligning med 0 løsninger. En lineær ligning med 0 løsninger er en ligning, hvor venstre side aldrig nogensinde kan være lig med højre side. Lad os se, hvilke muligheder vi har. Vi kan starte med at se på koefficienten for en x på højre side. Vi kan måske skrive minus 11x her også, så har vi minus 11x på begge sider. På venstre side har vi stadig minus 11x plus 4. Hvis vi gør noget andet end at lægge 4 til her, det kunne eksempelvis være minus 11x minus 11, så vil der ikke være nogen løsninger. Hvordan fandt vi ud af det? Tænk lige over det. Vi har minus 11x her, og vi har minus 11x her. Vi kan lægge minus 11x til på begge sider af lighedstegnet. Så går minus 11x-leden ud med hinanden, og vi står tilbage med 4 er lige med minus 11. Det er altså helt klart ikke lige med hinanden. Vi kan også se på det på en anden måde. Vi har minus 11 gange et tal her, og vi lægger 4 til det. Her tager vi minus 11 gange det samme tal, og trækker 11 fra det. Vi har altså på begge sider minus 11 gange et tal, og på den anden side trækker vi 4 fra det, og på den anden side trækker vi 11 fra det. Vi kan ikke sætte noget ind på x plads og få den her ligning til at være sand, og lad os tjekke vores svar. Og det var rigtigt.